Han kom hjem til mig og min mor, og vi aftalte en dato, jeg skulle rejse. Men da vi så endelig tog afsted, så endte det med, at det slet ikke var der, jeg kom hen, som han havde lovet. Ømar og hans ansat førte mig og 31 andre kvinder ud i ørkenen. Der skulle vi gå til Libanon. Det tog os 3 måneder at komme igennem ørkenen, og halvdelen af kvinderne døde. Der var mange af kvinderne, der døde, fordi de ikke havde noget vand, men for at overleve blev jeg nødt til at drikke mit eget tis. Der var nogle af kvinderne, der blev myrdet, for i ørkenen der ventede mændene på dem, og hvis vi sagde nej til at have sex med dem, så ville de slå os ihjel. Vi ankom til Libanon og blev spærret inde i et hus. Jeg skreg for at få nogen til at høre mig, så de kunne komme og befri mig, og heldigvis så var der nogle mænd fra Nigeria, som hørte mig, som kom og lukkede mig ud. De tog mig med på en båd til Italien, men da vi nåede 300 meter inden kysten, der sank båden, men jeg kunne heldigvis svømme, så jeg overlevede og svømmede ind på land. Da jeg ankom til Italien, der boede jeg i en flygtningelejr i 1 år og 4 måneder. Jeg mødte en kvinde fra København, som påstod, at hun kunne skaffe mig et job, også i København, og derfor så købte jeg en flybillet fra mine penge, som jeg havde sparet sammen under opholdet i flygtningelejren. Da jeg ankom til København, der bad Mary mig om at give alle mine penge til hende, som hun skulle bruge til et forskud til min husleje. Og dagen efter, der bad hun mig om, at jeg skulle tage make-up på og tage med til Vesterbro. Og her der fik jeg så besked på, at jeg skulle prostituere mig. Jeg blev også tvunget til at være sammen med 20 mænd om dagen. Og for at holde det nede, så måtte jeg tage stoffer. Jeg fik tit tæsk af mænd som ejede alle os kvinder, men jeg fik også tæsk af de mænd, som kom og udnyttede mig. Sådan fortsatte det i 3 måneder, indtil jeg endelig tog mig sammen til at stikke af igen, selvom jeg selvfølgelig godt vidste, at det måske kunne få konsekvenser for mig eller min familie. Jeg var fuldstændig alene i København. Jeg havde ikke penge, og jeg kendte ikke nogen, men jeg mødte en mand og spurgte om hjælp, og han ringede så til Reden International, som er et krisecenter. Bagmændene de truer mig stadig, og de prøver at kontakte mig over internettet og mobilen, men heldigvis så har krisecenteret en hemmelig adresse, så de kan ikke få fat på mig.